Mathias, vi har fået Jesper Lange tilført som en offensiv specialist i trænerteamet. Hvordan er det som angriber at få en dedikeret træner kun til det offensive spil? Det er super fedt. Det er altid dejligt med en træner, der fordyber sig i forskellige områder. Og her i Jespers tilfælde, jamen, der er det offensive, og som offensivspiller, der er det kun godt for os, at vi har en til at dykke ned i detaljerne for os. Så det er super fedt. Prøv at beskrive, hvordan I dykker ned i detaljerne, som du siger. Jamen, nu her i forgårs, der havde vi specifikt afslutningstræning med en masse statistikker i forhold til, hvor vi sparker bolden hen, og hvad for nogle positioner afslutningspositioner vi kommer i. Der kan man dykke ned i det afslutningstekniske, og i dag til træning, jamen en masse fokus på de offensive relationer i forhold til, hvem skal tage løbet hvorhen, og hvis den ene løber derhen, hvor skal den anden løbe hen. Altså hele tiden de små relationer i det offensive spektrum, det synes jeg, han har taget sindssygt godt fat i her sammen. Jesper Lange, du har været i gang i en god uges tid. Hvordan er det at være tilbage omkring EFB's første hold? Jamen, det er noget, jeg er enormt stolt af at være. Jeg har været der en del år som spiller, og jeg nu så kan være med som træner og hjælpe med at udvikle de unge mennesker i klubben. Det er enormt ydmyg omkring og stolt over. Alle her i byen husker dig jo som en arbejdsom og meget vældig angriber med mange kampe for EFB. Nu står du uden for kridtstregerne og som individuel træner og transitionstræner. Hvis der nu sidder nogen ude bag i skærmen og ikke lige er helt med på, hvad det egentlig betyder, kan du så hjælpe dem lidt på vej? Ja, det kan jeg godt. Altså en transitionstræner, det er den her transition, man gennemgår som ungdomsspiller op til seniorfodbold og førsteholdsfodbold, som kan være med et ekstra fokus på for eksempel individuelle udviklingsplaner og videogennemgang, og i det hele taget også sådan nogle samtaler omkring den mentale del af at gå fra ungdomsfodbold til seniorfodbold og mange andre ting også. Men altså hele den her overgang, kan man måske, overgangstræner, kan man måske kalde det også, hvis man oversætter det. Det er den ene del. Og den anden del med den individuelle offensive træning, det er jo sådan noget med både at arbejde rent relationelt, med de løsninger, vi finder, så vi hurtigst muligt i kampene kan genkende de situationer, der opstår på sidste tredjedel, og er på samme side, eller samme side af den her flere tusind sider lange eller tykke fodboldbog med alle de principper og løsninger, der findes der. Men kan vi finde samme side tidligt i angrebene, så kan vi ramme de områder, hvor vi bliver farligere. Og udover det, at vi så også, når vi kommer til de situationer, føler os godt rustet til at træffe den rigtige beslutning om, hvordan vi sparker og hvor vi sigter i målet, den er der heller ikke kun én løsning på. Men jo flere gentagelser, vi har haft i de situationer, som er relevante og opstår i kamp, at vi har haft dem i træningen, jo større chance er der for, at vi også scorer på dem i kamp. Så det håber jeg, at jeg kan være med til at bidrage med. Som sagt, nu har du været her i en god uges tid, så har du også lært spillerne at kende både på og uden for banen. Hvad tænker du om vores offensive spillere? Jamen, jeg synes, altså nu havde vi en afslutningsstation her i går, og der synes jeg, der var rigtig godt niveau. Altså, de fleste af dem afslutter langt bedre, end jeg nogensinde har gjort, så det er jo dejligt. Altså, men det her det med at få lov til det også som angriber, det er noget, der booster selvtilliden og følelsen af, at man kan score mål, også i kamp. Og det er selvfølgelig fedt, at jeg kan være med til at bidrage til den del, og det er også min indgangstale til dem, det er, at jeg skal egentlig ikke lære dem at sparke bedre til en bold, end jeg selv har gjort, men at jeg egentlig bare gerne vil give dem noget af det, jeg lidt savnede, da jeg var angriber. Flere afslutninger, selvfølgelig med tanke bag, hvad man gør i afslutningen, som ruster dem endnu bedre til kamp. Hvordan bliver det så? Nu lige om lidt, så begynder sæsonen jo, så står du på den i gåseøjne forkerte side af stregen. Kribler det lidt i dig for at komme ind på den anden side, eller er det fint at stå udenfor? Jamen, jeg er ved at have forstået, at jeg ikke kommer inden for kridtstregerne igen. Altså, det kommer til at krible resten af mit liv. Det ligger dybt i mig, at jeg har lyst til fodbold, gerning og også at bidrage på banen. Det lader jeg gutterne, der er ansat til den del om, og så koncentrerer jeg mig om at klæbe dem så godt på som muligt til at præstere på banen.